Dette er vores foredrag om solsystemet. Her ses solen i centrum med dens planeter kredse rundt om sig. Her ses planeternes rækkefølge, alt efter hvor tæt på de er på solen, og deres kredsen rundt om solen. Solen er en stjerne, som der findes milliarder af i universet. Solen er centrum i vores solsystem, og uden den vil der ikke være liv på jorden, da vores planeter skal bruge lys fra solen til fotosyntesen, så vi levende organismer på jorden kan få O2, altså ilt, til at overleve. Solpletter. Solpletter er områder på solen, der er mørkere end resten af solen. De mørke pletter er mørke, fordi overfladen i pletterne kun er omkring 4.000 grader, hvor resten af solens overflade er 5.500 grader. Altså er de mørke pletter koldere end resten af solens overflade. Der er intet rigtigt svar på, hvorfor de solpletter er opstået, men de er koblet til solens magnetfelt og opstår typisk i det område på solen, hvor feltet er mere indviklet. Solvinden. Jordens atmosfære er som en tynd skal omkring vores planet, som bliver holdt fast af jordens tyngdekraft. Det samme sker med solens tyngdekraft, som holder på solens atmosfære, som er mange grader varm. Solens atmosfære er meget varmere end jordens, og derfor svulmer den op og trækker sig ud i rummet. Fordi solatmosfæren strækker sig så langt væk, er tyngdekraften ikke i stand til at holde den fast på samme måde som med jorden. Dette kalder man solvinden. Proton-protonkæden. Hvordan får solen energi til at lyse? Jo, der tages 2 hydrogenkerner, og dem plusser vi så vi får H2 plus en positron, som er en elektron med en positiv ladning, og en neutrino. Vi tager så denne H2 og plusser med 1 til H1, altså en hydrogen, og ud af det kommer der helium-3 plus en stråling. Men vi vil gerne have en He4, så vi skal bruge denne formel 2 gange. Altså sådan, så vi får det her tal He3 2 gange. Når vi så har taget formen 2 gange, har vi He3 2 gange. Men da 3 plus 3 giver 6, har vi overskud 2 He, da vi kun vil have He4, så vi har overskud 2 H1. Hvis solen var en appelsin. Hvis vi antager, at solen var en appelsin med en diameter på kun 10 cm. For at finde ud af, hvordan vi regner det her stykke ud, skulle vi først finde forholdet mellem solen og en appelsin på 10 cm. Og ved at gøre dette, dividerede vi de 10 cm med solens diameter, som vi har sat til at være, vi har rundet op til at være 1,4 millioner. Dette gangede vi så med solens afstand til stjernen Proxima, som var 4 lysår. Vi fik så svaret i centimeter, og vi fik svaret, det var 2,85714. Tallet var jo så i centimeter, men vi vil gerne have det i kilometer. Derfor tager vi tallet igen. Vi tager tallet fra før og dividerer det med 100.000, så man skal dividere med for at få noget i kilometer. Vi får så tallet, at det er 28.057,14 kilometer. Altså, hvis solen skrumpes til en appelsin med en diameter på kun 10 cm, ville den nærmeste nabostjerne være 2857,14 kilometer væk. Merkur. Merkur er en den næste planet er den første planet, der er tættest på solen. Merkur. Merkur er en gold og øde stenørken med masser af krater. Der er kæmpe temperaturforskelle fra dag og nat.
Der kan være 450 grader varmt om dagen og minus 170 grader om natten. Sådan er det på solsystemets inderste planet. Merkur har ingen atmosfære, så al varmen fra om dagen strømmer lige ud i rummet om natten. Merkur roterer rigtig langsomt i modsætning til Jorden, så Merkur har rigtig mange nætter. Ja. Ja. Altså lange nætter. Det næste planet er Venus. Venus. Venus er over 450 grader varm, med skyer af koncentreret svovlsyre, og luften er tyk af giftige dampe, og trykket fra atmosfæren er knusende højt. Venus bliver kaldt for Jordens tvillingeplanet, fordi de næsten er lige store og indeholder de samme grundstoffer. Engang lignede Venus og Jorden nok hinanden, men det har dog ændret sig gevaldigt til at være to helt forskellige planeter. Venus er den mest ugæstfri planet i vores system, hvorimod Jorden er modsat. Det næste planet, vi vil fortælle om, er Jorden. Jorden, også kaldet den blå planet, er så vidt vi ved den eneste planet i solsystemet med liv. Jorden har masser af have, frodige skove, og det hele er bundet i et indviklet økosystem, hvor alt påvirker hinanden. Jorden er ikke isoleret i solsystemet, men den bliver påvirket udefra af eksempel månen og solen. Jorden skiller sig ikke ud i forhold til de andre planeter på grund af det liv, der er. Men det er egentlig ikke planeten, der skiller sig ud. Det er placeringen. Jorden ligger i det, man kan kalde solsystemets smørhul. Fra den afstand, jorden ligger, er helt perfekt. Jorden kan have en atmosfære og flydende vand, som den har. Og det er det, der er de betingelser for liv. Nordlys. Nordlyset kan ses, når solvinden er kraftigere, end den plejer. Så store elektriske udladninger slynger elektrisk ladede partikler mod jorden. Efter 18 timer rammer det jorden. Partiklerne afbøjes af jordens magnetfelt og spiralerer frem og tilbage mellem jordens magnetiske nord- og sydpol. Når atmosfærens atomer afgiver energien igen, udsender de stråling i form af lys, som bliver kaldt nordlyset. Det næste planet er Mars. Vores røde naboven Mars er den planet, der får mest opmærksomhed fra os. Dens overflade minder meget om jordens. Der er bjerge, sletter, is ved polerne og blæstvejr. Men det er også det eneste. Mars er en stor gold stenørken, og der er rødt støv, der dækker alting. Og der er tørt, og det er det tørreste sand, vi kender på jorden. I dag er Mars en tør og gold planet, men det tyder på, at den ikke altid har været det. Vand og varme er forudsætningen for liv, og da man har fundet ud af, at Mars har været varmere, og man har fundet is flere steder på Mars' overflade, ser det ud til, at der sagtens har kunnet leve levende organismer på Mars, og der måske endda stadig gør det. Som jorden har Mars en atmosfære, men den er ganske tynd, og udelukkende består den af kuldioxid. Hvis Mars havde en anden atmosfæresammenhængning, ville der måske have været liv på den røde planet, som der nok har været forhen. Vi vil nu fortælle om asteroidebæltet, som ligger mellem Mars og Jupiter. Asteroidebæltet ligger mellem Mars og Jupiter, men nogle asteroider kredser også uden for dette bælte. Asteroidebæltet ligger altså her, og det her er nogle andre asteroider. Asteroider er runde og består af klippe og sten. Jupiter ligger efter Mars. Jupiter er solsystemets største planet, cirka 318 gange tungere end Jorden. Jupiter har ingen fast overflade. Jupiter er en enorm kugle af gas med en lille kerne af klippe i midten. Den består mest af de lette gasser som brint og helium. 4 af solsystemets 7 største måner kredser om Jupiter. På dem så finder man vulkaner, gejser og skjulte have. Ganymedes er en måne til Jupiter. Solsystemets største måne, større end selve planeten Merkur. Månens overflade består af is og nedslagskratere. Nedslag.
Månen tyder på at være meget gammel og har en aktivitet i sit indre, som holder et hav under isoverfladen. Den næste planet er Saturn. Saturn har et ringsystem, der er større end solsystemet. Der er det største i solsystemet. Ringene danner til sammen en meget tynd skive af små is- og stenklumper. Titan. Saturn har mange måner, og Titan er den største og den eneste måne i solsystemet, der har en atmosfære og endda en tættere atmosfære end Jorden. Månen er også større end planeten Merkur. Den næste planet er Uranus. Planeten består af tunge grundstoffer og en stor del is. Uranus er omgivet af mørke ringe, der er mørkere på grund af deres opbygning af mørke partikler. Ringene er derfor svære at se. Uranus er en af de mest rolige planeter i solsystemet. Planeten producerer ikke selv energi. Den bruger kun den energi, den får af solen. Den får lige så meget energi, som der strømmer ud af den. Derfor opstår der ingen storm på Uranus, og temperaturen er stort set den samme. Da planeten hælder næsten 90 grader, får det planeten til at rulle rundt om solen, i stedet for at rotere, som de andre planeter foretager sig. Den næste planet er Neptun. Neptun er ligesom Uranus en planet bestående af is og uden en fast overflade. På Neptun finder vi nogle af solsystemets kraftigste orkaner. De store storme kan let vare op til 10 år, og nogle af solsystemets højeste vindhastigheder er målt på Neptun. Energien, den får til de kraftige orkaner, kommer fra Neptuns indre, hvor der produceres så meget varme, at planeten udstråler dobbelt så meget, som den modtager fra solen. Det næste planet, som faktisk ikke er en planet mere, er Pluto. Pluto er nemlig blevet dømt til at være en dværgplanet, i stedet for en planet, fordi den befinder sig ude i Kuiperbæltet. Pluto er dværgplaneter i Kuiperbæltet. Kuiperbæltet er et område, der ligger i kanten af solsystemet, og det er Kuiperbæltet, hvor blandt andet Pluto befinder sig. Kuiperbæltet er 30 gange så langt væk fra solen som Jorden. I Kuiperbæltet finder vi dværgplaneter, som f.eks. Pluto. Dværgplaneter er runde ligesom planeter og kredser rundt om solen, men i modsat til planeter behøver dværgplaneter ikke at have en fast, fri bane rundt om solen, altså fri for is, steroider og andet. Dette behøver rigtige planeter at have. Dette var Laura og Kina 1.M's fremlæggelse om solsystemet. Tak fordi du så med!